Der ligger en sovepose nede i også her, tror jeg. Jeg kan også lægge den ned, fordi den vælter alligevel. Jeg kan bare lægge den ned, fordi den vælter alligevel, ja. Så det er sådan noget der må ligge oven på noget kasse. Det her er tomme poser her. Den her er tom. De her er tomme her. Så er der sådan en stol her. Der er sådan en, der skal proppes ind et eller andet sted. Så der må stå her lige for nu af. Der må lige stå der. Sådan en, der skal proppes ned et eller andet sted der. Så der er en masse løse ting, og det er løse poser her. Til at putte ting i, på det. Jeg løb lidt tørt på kasser, og så begyndte jeg at putte mine ting i poser der. Så det kan vi stille der, det der brugt til video, det er noget andet. Så er der 2 blækunderlæg. Så men vi kan også lave sådan en rodekasse. Med de her punuls kunne man lige bukke ned og putte her i. Jeg skal have nogle flere af de her. Jeg skal bruge til gummibåd og sopknaldbåd. Det er sjovt, at det flyder. Altså man finder 3 af sådan nogle i siden. Så har sådan en lille gummibåd. Jeg har 6 af de her. Så binder 3 på i siden. På hver side. Og nok holde gummibåden lidt op. Lave sådan en rodekasse. Put dem ned der. Og så masse poser og sådan noget også. Så jeg vil lige tage en pause nu.